beskeder. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Skal lige se, om den gør det sådan der. Hej, og velkommen tilbage til Oxmos, dig, og det to. Er en... Ja, to. Oxmos, dig, to. Jeg håber forhåbentlig på, at folk kan se det i titlen. men i hvert fald, vi kommer til en bane her, og den ser sindssygt svær ud, fordi de kommer heropfra, og så kommer de den vej, og her, og så kommer de her. Yes. Så det er helt af helvede selv. Ja, men Kasper... Ja. Nu har vi lige sat nogle fælder rundt. Det du skal lægge mærke til, hvis du kigger op, lige ja. Hvor jeg står, så ovenover mig, nå, der er gummi, okay. Vi kan skyde ned. Der er også, der kører de der minecarts op for oven. Ja. Hvis vi skyder dem, så falder der varm masse ned. Hele tiden, eller hvad? Nej, altså når vi kører over, så kan vi skyde en, så ryger det ned. Så det gælder lige om at time det. Og her, hvor jeg står her, der er også en fælde med nogle sten i, inde på midten. Med nogle sten i, som man kan skyde, så falder ned i hovedet på dem. Så den kan vi bruge i nødstilfælde. Ja, og det skal vi så ikke bruge i starten, kan jeg fornemme. Hvis vi starter med at stå i midten her. Jeg kan fornemme, at jeg kan bruge de der dyre nogen, dem der, som der... Fluesmækkeren. Nej, fluesmækkeren kan jeg ikke... Jeg kan ikke... Nu kan jeg lige pludselig ikke trykke på B med. Nej, det er fordi, du har begyndt at bygge. Så nå, kan, så okay. Kan du, så er det for sent. Nå, okay. Men skal vi tage den? Ja, det synes jeg. Oh, so many at once. Okay, de kommer derfra. Vi skal bare... Vi starter med at holde sig stand her. Oh, delicious. Er I for tæt på? Vi skal ikke dø allerede i første runde. Det er derfor, jeg går lige Dungeon Defense. Det kan man... Det får man våben og alt. Det gør man. Det kan du, op. Det kan du også her i. Du kan også opgradere din våben her. Jamen, der er bare ikke den store udvalg. Det er der ikke. I Dungeon Defense er der flere millioner forskellige. Ja, men det kan jo blive meget mere kaotisk i Dungeon Defense. Ah, hvor sindssygt, mand. Det er også et fedt spil. Jamen, det er, den skal vi også spille på en tidspunkt. Det er jeg rigtig, rigtig god. Min yndlings, det er en Ranger. Er min er Voyner, men... Hvad siger du? Min er Voyner, den der med sværd, men jeg er rigtig, rigtig dårlig til at skade. Det gør alle mine våben. Sådan der. Du skal lige koncentrere os. Ej. Ja, men det skulle blive værre, det her, skulle vi lige huske. Det er ingenting, det her. De er ikke engang kommet igennem, men vores fælder endnu. Åh, shit. Ny rift åbner. Just one more. Hvad mener I? Det er, at der er åbent begge steder nu. Åh, okay. Ja, de vil eksplodere. Fuck. De skal... Åh, fuck. Pas på. Jeg har bare kæret de der små nøffer der. Ja, jeg ved godt bare kæret over, hvordan jeg er fucking ligeglad lige nu. Hvordan går det? Nej. Au. Det har jeg ude. Ja. Det er værd med det. Nu skal jeg lige koncentrere mig. Sådan der. Du har også været dø. Ja, fuck det. Der er lidt liv lige her. Sådan der. Who is your mommy? Go. We are done yet. Okay, du stiller musefælderen der. På lige jeg ser lige noget. Now it's time. Fuck, nogle af dem der eksploderer her igen. Der er døde. Fint nok. Jeg kan ikke huske om hvordan det er med... Wonderful death. Step right here, children. Sådan. Kom der, kom nu. Ja, kom der, tag et syrebad. Oh shit. En voldsom en, kan jeg se. Bagud. Oh shit, okay, den har jeg lige set. Nej. Man skal helt til noget løg her. Ja, nu er vi også over på den anden side.
tager den anden side, Kasper. Så skal jeg nok tage mig af dem her. Ja. Men hvis du klarer dem derovre, så skal jeg bruge hjælp herovre. Ja, det gør jeg nu. Nå, så skal jeg lige bruge hjælp. Åh, oh, nej, ikke helt. Dø nu for helvede. Ja, men du dør ikke så let. Nej, der var en. Nej, lige her. Shit. Der er en, der vidste igennem. Åh, oh, du tænkte. Ja, for... Fuck, der er nogen, der har slået mig igennem, Kasper. Ja. Eller, nej, det tror jeg ikke engang. Det er fordi, vi døde. Der er jo, der var en, som du slap igennem. Er noget for ham der? Nå. Something from my collection. De der er der, det er fint. Sæt noget mere syre. Jeg tror, de godt kan holde den der. Vores svage punkt, det var herovre. Jeg vil i hvert fald få stærket nu. Har du sat en dværg? Ja. Ikke... Der er tre dværge her, så det er lidt for voldsomt måske. Ja, jeg har tre fint. Sådan der. Er vi klar igen? Ja. Men dværge kan jo dø, kan de ikke? Det kan de, så vi skal lige hjælpe dem. Men tag det stille og roligt, og så... Ja. Jeg har trykket. Ja. Nogle zappers. Og det tager midten lige nu. Vi skal lige hjælpe med midten, vi kommer alle sammen her lige nu. Ja. Sådan der, brænder. Med lidt. More! Ja, jeg tror, altså, de følger vel et bestemt mønster i forhold til, hvad vej de går ind. Ja, det er det, man skal huske, når man så spiller det igennem igen. Men mindre ja. Selvfølgelig ændrer sig for hver gang. Åh, så kommer der sådan et skide element. Gå nu væk, grimme. Jeg har fornemt, at næste gang, så skal vi... Vi deler så op. Ja. Har vi nogen idéer om, hvad vi kan... Jeg har ikke anelse. Vi må tage, som det kommer. How many was that? Du kan ikke sætte noget syre heroppe foran, vel? Der, her. Oh shit! Fuck, der var en, der slap igennem. I was just starting to enjoy myself. Fuck, man. Piss. Lad os se, hvor kan vi sætte den her syge her. I have never been more ready. Kommer Sabas! Ja. Sådan der. Jeg tog lige et ordentligt indhakket. Åh, den anden side, den anden side. Ja, ja. Nå, de er klar. Okay. Men der kommer flere. Ja, jeg er på vej dernede. The lesson is complete. Hvad? Jo, det gør det. Og det virker, det der lavede. Det er godt. Ja, det der fra... Nej, det er da helt klemt med en kron. More! Sådan der. Åh, oh, det er nogen, der tager fra dig, Kasper. Hvad ved dig? Ja, jeg tager dem. Killing orcs is so exhausting. Sådan der. Er der nogen dværge her, der er døde? Nej, var der. I assume I won't have to clean up afterwards. Here we go. Sådan der, jeg fik en zappers herovre.
og de der små fucking gnomer. Godt vist der. Okay, de der dværge, de er bakkende gode. Det er det nemlig. Var det det? Nå, nej, du. Nej, så lidt af. Det skulle jeg. Åh, midten. Jeg skal bare tage midten. Tag den højre. Du slipper ikke forbi. So many pretty dead all in a row. Okay. Vi lader ydersiden være lige nu. Det er du kan da bare på din mor, det hjælper ikke en skid. Your mama. Your mama, bitch. So many dead all at once. Hvordan går det for dig? Fint. Det er fint, jeg har heller ingen problemer her. Altså, de der dværge, de hjælper utrolig meget. Det gør de nemlig. Jeg tror, vi skal ikke flere dværge nu. Bare fylde hele ja, men jeg ved det godt. Det er fristende, men clean and sharp. Jeg tror, vi lige skal forsvare herovre. Og jeg har 1600. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bygge. Jeg har 1300. 1300? Okay. Jeg bygger lige noget is her omkring. Ja, gør det. Sådan der. Nå. Jamen, jeg har bygget det, jeg skal. Ja, jeg har siddet stadigvæk og tænker på, hvad fanden jeg skal bygge. Så er det lige der. Ikke flere dværge, vi ser lige en dværge. Jeg vil have dværge. Vi kan holde lidt dværge. Jamen, de er gode. De er rigtig, rigtig gode. Det er det. Og du har de samme dværge som mig. Har du? Jup. Jo. Men mine dværge er mere erfaring, fordi jeg har dem... mine dværge er bare bedre. Tid. Mine er bare lavere end dine. Min har mere skæg end din. Ja. Okay, har vi trykket? Nej, okay. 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 Sabas, du. Pas på, de sabas skulle vi have ja. Nede, for ellers så... ja, de har altså ikke så mange problemer med. Kommer i midten lige nu. Flere dværge, kan så. Ikke flere dværge. Det kan heller ikke bygge flere. Åh oh shit, nu kommer de. Kommer de ud siden? Ja. Er dværgene klar den? Ja ja. Jamen slow og dværge, det er en god kombi. Yep. Og så den der stav, som jeg har, den er også rigtig god, fordi så fryser jeg dem lige... Sådan der. Kommer de i midten igen? Åh oh shit. Og roligt. Grabe. Jeg tror, jeg er glad for at sætte det der is der. Ja, det hjælper. Okay, det går meget bedre nu, end det gjorde før. Yep, men vi har også dværgen. Ja. Jeg kan sætte flere dværgen. Ja, men jeg skal lige sætte nogle flere, så... So many dead all at once. Kan man lige så godt. Det kan man. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bygge ellers. De hjælper også hinanden, kan man sige. Sådan der. Sidste. Hvor mange dværge har er der nu? Der er nok dværge. Der er nok dværge. Og skal lige en dværg her. Sabas! Ja. Ja, fik den. Det er sådan en fandet djævel, der er spændt ned. Er de rigtig irriterende? Sabas. Yep. Okay, det går rigtig, rigtig godt. Der er en, der visker forbi dig. I midten. Og ham. Ah, oppe. Ja. Åh, det er en hurtig en. Stå stille, din lille dort. Nå, der er lige ved at have. Du kommer Sabas. Ja. Skal lige have noget mere slow. Vi tager midten, nogle af dem. Jeg går derind. Ja. Hold det kæft, ja. Kommer lige midt. Nå, da hvad skal du tage noget varmt? Læder. Er du færdig herovre endnu? Laver de jo de ting? Ja, vi kan. Oh shit, ikke.
Ja. Ej, der var et skold, vi ikke fik. Nej! Ja, men vi klarede det dårligt. Nå, vi må vende tilbage ved den. Hey! Jeg fik en ny, jeg fik barrikade. Ja, det kan jeg også. Okay, ja. Den er jo så fed at have. Det er den jo. Ej, jeg har 8 skold, så jeg kan få et eller andet sjovt.